Hej med jer! I den her video vil jeg vise jer, hvordan man laver fletninger med vrangen ud. Den kan man både lave i kort og i langt hår. Det her er min første YouTube video, og det skal fejres. Først skal vi bruge en kam. Så får vi også brug for hårnåle. Jeg starter med at lave en sideskilning. Derefter deler jeg håret op med en pegefinger, og denne tot hår bliver så vores fletning. Den deler vi i 3. Den tot, der er tættest på ansigtet, kører under den tot, der er i midten. Nu tager vi så den tot, der er tættest ved nakken, og kører under den tot, der er i midten. Så tager vi igen den tot, der er tættest på ansigtet, og lægger under den, der er i midten. Her kan det være en fordel lige at sikre sig, at man kan få en hånd fri, sådan at vi kan tage mere hår med op og tilføje til den tot, vi lige har lagt ind til midten. Så tager vi fat med den ene hånd, og vi tager den tot, der er tættest på nakken, og lægger ind i midten. Så tager vi den frie hånd og tilføjer noget nyt hår til den tot i midten. Så tager vi den tot ved ansigtet, lægger under, så den kommer ind i midten, og tilføjer hår med den frie hånd. Og sådan bliver det ved. Jo større tot og hår man tilføjer fletningen, jo større bliver den. Dog kan jeg også godt lide, at man holder lidt igen, for på denne måde får fletningen flere ører, som vi kalder det. Altså de her buer, den har. Da jeg gerne bare vil have fletning i mit pandehår, stopper jeg med at tage mere hår op, når jeg når til øret. Og så fletter jeg ellers bare under og under og under. Så langt, så godt. Nu begynder vi at hive i fletningen, så den bliver stor og fyldig. Det er vigtigt, at mens man hiver med den ene hånd, så løsner man op med den anden hånd, så man ikke holder stramt på håret. Det er vigtigt, at vi kun hiver i det yderste hår, og stille og roligt, sådan at håret ikke falder ud af fletningen. Jeg vælger at hive endnu mere i fletningen. Nu skal vi så bruge vores hårnåle. Jeg holder fletningen med den ene hånd, mens jeg med den anden hånd sætter nåle ind igennem fletningen. Jeg sætter dem i et kryds. Her ser vi den så, vores trestrengede hollandske fletning. Nu skal vi lave en hollandsk sillebensfletning. Fletning nummer 2. Vi starter med at lave en sideskilning ligesom før. Jeg opdeler igen håret med en finger. Denne gang deler vi kun den op i 2 dele. Den del tættest på ansigtet deles nu op i 2. Totten køres under den første tot og over til den anden side. På samme måde kører vi en tot fra den anden side under og over til den første side. Det er nemmest at holde styr på de 2 totter, hvis man har en i hver hånd. Nu kører jeg så en halvdel fra den første tot under og over til den anden tot. Så holder jeg begge totter med den ene hånd, mens jeg med den anden hånd tilføjer hår til den tot, jeg lige har kørt under midten. Så tager vi en ny tot, kører under, holder begge totter med en hånd, så vi får en anden hånd fri til at tilføje hår til den tot, vi lige har kørt under midten. Sådan bliver det ved.
Da jeg kun vil have fletning i mit pandehår, stopper jeg med at tage mere hår op, når jeg når ned til øret. Og så fortsætter jeg ellers bare med at lave en sillebensfletning helt normalt, men hvor vi stadig fletter under og under og under. Og sådan ser en hollandsk sillebensfletning ud. Ligesom med den trestrengede fletning begynder jeg stille og roligt at hive i de ører, som fletningen har. Her kan det godt være lidt sværere, for der er flere af dem. Og her ser vi så resultatet. Nu har jeg hevet den stor og fyldig. Jeg elsker virkelig denne slags fletninger. Hvis man skulle pimpe den lidt op, kan jeg anbefale, at man tager et pandebånd, hvor der sidder noget fint pynt i. Man tager en hårnål og sætter i begge ender af pandebåndet. Så prøver man at placere pandebåndet, så den ligger hen over midten på fletningen. Den ene nål sættes i ved skilningen, og den anden nål sættes i bag ved øret. Det kan være en god hjælp at sætte lidt flere nåle i hen over midten på fletningen også. Sådan ser det ud, når pandebåndet er sat rigtigt på plads. Og her har jeg så sat et pandebånd i vores trestrengede hollandske fletning. Jeg håber, at I er blevet lige så forelsket i de hollandske fletninger, som jeg er. Hvis I kan lide min video, må I gerne give den et like, og hvis I har spørgsmål, så skriv det med kommentarerne. Hej hej!